Kære venner, velkommen til den fjerde fest for Martinus kosmiske ildbind til 1921. Du skal tænde for mikrofonen. Hjælper det nu? Jeg tager den lige forfra. Vi tager lige, det var en lydprøve. Kære venner, velkommen alle sammen til den fjerde fest i denne række af fester for Martinus kosmiske indvielse i 1921. Og tak til alle dem, der har hjulpet til. Der er rigtig mange. Det er tusindvis af mennesker, der har hjulpet til, så vi kan få det op at køre, den her fest. Det ser ud af så lidt, men det er så meget. Det tager lidt tid alt sammen. Ikke? Mange tak til alle hjælperne. Og der er et spændende program i dag. Der er en lille tissepause om en times tid. 10 minutter. Og så er der en stor lavkagepause. Om 15:15, tror jeg det er. Vi kører det der. 15:15 kører vi en time, og godt og vel, ved lavkagepause. Alt er kvitterfrit, og alt kører efter gaveprincippet. Og en af temaerne i år, det er gaveprincippet. Og det tror vi til at tale om lidt om lidt. Hvordan det er i virkeligheden, hvordan vi har praktiseret det her i 16 år i træk. Og vi mener, det er fremtiden at gøre det på inden for sagen. Og der er nogle af jer, der er helt nye. Der sidder blandt andet en helt ny dame hernede, der slet er helt nye. Så der er nogen, der har læst det siden 1944 her i disse rummet. Der er nogen, der har læst det i 14 dage. Så der er alle, der er et stort bredt spekter af folk. Og her i Kulturhuset er vi de eneste, der er her i dag. Der er dog en lille lukket studiegruppe over i mødelokal nummer 1. Og den hedder, du bliver syg, hvis du er sur. Og det hedder den faktisk. Det er FOF. Du bliver syg, hvis du er sur. Så hvis man sidder og surmuler et eller andet sted, så kan man selvfølgelig godt overfå en ekstra kursus. Men jeg fik jo en lukket gruppe i hos FOF, så hvis du er sur, så bliver du syg. Så det har simpelthen et kæmpe program om, hvad man så skal gøre for at vende tankerne. Herude så også i Brøndby, der er vi mestre i at vende energien, og transformere energien, og transcendere energien, så vi laver om på tingene. Alt, hvad der var utænkeligt, bliver hos os tænkeligt. Og kaldte det tredje testamente for 15 år siden, var umuligt. Det var utænkeligt. Nu står der overalt. Så der sker en hel masse herude. Her der handler det ikke om at blive syg, hvis man er sur. Her der handler det om at blive glad, hvis man læser åndsvidenskab. For det er faktisk noget, der gør en glad i lukket, hvis man studerer det. Og så tænker jeg, at jo, hvis der er ryger her, så er der lukket yderdøre fra klokken 5 af. Det er jo et offentligt sted, hvor vi har lov til at være på, fordi vi ikke er handelsforetagende, vi ikke er forretningsforetagende. Så havde vi ikke lov til at være her, så kostede det 3.000-6.000 om dagen at have det rum her. Jeg har lovet kulturdamen derop, at vi har ikke noget med handel, og vi har ikke noget med forretning at gøre. Og lige at det er frit adgang, og det er gratis adgang. Det er derfor, vi har lov til at være. Og så vil jeg sige, hvad er der ellers? Jo, ryger, det kan gå ud i aflagen i midten, hvor der er luft op til himlen og ryge. Det er det, man må her på stedet. Og så kan I glæde jer til en rigtig spændende dag med rigtig mange forskellige folk på scenen. Og jeg tænker, at jeg lige vil fortælle jer de nyankomne. Der er et par nyankomne, der slet ikke ved, hvad det her det handler om. Så derfor læser jeg op, hvad Martinus selv har sagt. Det er faktisk en lille smule vigtigt. Der sker jo det, at grunden til, at det der værk, det tredje testamente sådan, og livets bog, som det kommer til at handle meget om, som Bob har lavet en film om i dag, og en oplæsning fra livets bog nummer 6 fra Dansk Medieinstitut, som vi har lavet live med. Det kan vi komme ind på senere. Men Martinus siger selv, at han er i virkeligheden en bondeknold op fra Nordjylland, og han bliver majorist. Og da han er 31 år, så sker der en kolossal omvæltning i hans liv. På 2 dage, skærer torsdag og langfredag i påsken i 1921. Og han, jeg vil lige, i stedet for at jeg står og siger en hel masse klogt om det, så kan han, Martinus, sige det meget, meget bedre. Og han siger her i den intellektualiserede kristendom. Der siger han, i mit 31. 20. år oplevede jeg en åndelig proces, der førte mig ind i en kosmisk mission. Det var en aften i marts måned i 1921, at jeg således sad i fuldstændig mørke i mit værelse på Nørrebros runddel i København og koncentrerede mig på Gud. Og det var under denne koncentration på Gud og i dette totale mørke, at jeg i vågen dagsbevidst kosmisk
vision kom til at opleve min dengang for mig selv ufattelige, guddommelige kaldelse til intuitivt at klarlægge og manifestere som kosmisk videnskab det meget, som Jesus havde kunnet have fortalt sine disciple, men som hverken de eller datidens offentlige autoriteter og myndigheder var udviklet nok til at kunne fatte. Denne Kristusvision, jeg oplevede, var ikke nogen drøm eller hallucination, men en absolut vågen, kosmisk, dagsbevidst oplevelse, indebærende alle tydelige tilkendegivelser af en mission, jeg skulle udføre. Allerede næste formiddag følte jeg igen, at jeg måtte meditere. Efter jeg havde sat mig til rette i min kurvestol, der nu forekom mig at være opladet med en form for stærk åndelig virkende kraft, bandt jeg et tørklæde for øjnene og befandt mig således i dyb mørke, men i absolut vågen dagsbevidst tilstand. Med et var det som om, jeg så ind i en halvmørk himmel, hvorover der bevægede sig en mørk skygge, som efterlod himlen mere lys. Denne skyggepassage hen over himlen skete flere gange, og for hver gang blev himlen mere lysende, indtil den udgjorde et blændende ocean af lys i guldets reneste farve, der overstrålede alt andet eksisterende lys. Det formede sig som tusinder af vibrerende, lodrette, gyldne tråde, der totalt opfyldte rummet. Jeg befandt mig alene midt i denne guddommeligt, levende, gyldne lysvæld, men uden selv at fremtræde i nogen som helst synlig form. Jeg havde ingen organisme, ligesom alle skabte ting omkring mig, mit værelse, mine møbler, ja, hele den materielle verden var helt forsvundet eller uden for sansernes rækkevidde. Det blændende gyldne lys med sine vibrerende gyldne lystråde havde optaget i sig alt, hvad der ellers er tilgængeligt for sansning eller livsoplevelse, men alligevel kunne jeg gennem det stærke gyldne lys dagsbevidst opleve, at jeg havde en levende eksistens uden for de fysiske fænomeners verden, uden for alt, hvad der ellers fremtræder som skabte fortællinger. Jeg var uden for tid og rum. Jeg var et med uendeligheden og evigheden. Jeg var i mit udødelige jegs element, det udødelige jeg, der tilsammen med alle eksisterende levende væseners udødelige jeg, er et med verdensaltets jeg, eller evig ophav. Jeg var her et med den gennem alle tider, gennem alle verdenskulturer, verdensreligioner, racer, folkeslag bevidst og ubevidst søgte, dyrkede og tilbedte evige, almægtige, alvise og alkærlige guddom. Det var Martinus' ord om, hvad han selv oplevede. Han har skrevet på flere forskellige måder i livets bog. Han har beskrevet det også i omkring min missionsfødsel og omkring min kosmiske analyse osv. Han har beskrevet det på mange forskellige måder, også mere detaljeret. Og det er en meget, meget spændende læsning. En af de småbøger dernede, som handler om det, er omkring min missionsfødsel. Der beskriver han, det er faktisk den eneste bog, hvor han selv beskriver, hvad han selv oplevede, hvad hans venner var opmærksom på, hvor det han, de aktog hans forvandling simpelthen i de der få dage i 1921. Så det er det, det kan vi snakke om senere, hvad alt det her betyder, hvad det er for noget. For det er, altså i virkeligheden kan man sige kort, jeg ved, der sidder en dame hernede på første række, som oprindeligt kom fra Cambodja, og ja, der er man jo buddhister ude. Og jeg vil bare sige, at jeg er selv har lært de senere år en del om yogitraditionen og alle de der yogier. Og jeg mødte sådan en yogimester, og han siger til mig, det er da utroligt, at I har en indviet vismand her i Danmark, jeg har aldrig hørt om det. Altså, derude der ved man, at der er vismand på hver hjørne, der sidder i nasram og siger nogle ting. Men vi har en vismand her, I snakker slet ikke om det. Han er en højt indviet. Martinus, han blev sagde jo selv om sig selv, at der var i faktisk ikke, som jeg lærte, er der kun Kristus, altså Jesus Kristus og Martinus, der har haft ren kosmisk bevidsthed. Men det er sådan set, hvorfor, det er det, vi fejrer, at det er en gave. Martinus, han kom og gav hele sit liv til det her, han gav sit værk, han gav sin enorme arbejdsevne. Det var jo sådan noget med arbejds...
arbejdsuger på over 100 timer, langt over. Han arbejdede hele sit liv, sov få timer i døgnet og blev over 90 år. Så han gav sine bøger, han gav selv sin folkepension, delte han ud til folk. Det var giveevnen, der var det fornemmeste for Martinus, det var at give. Og så vil jeg tænke, at så er vi rundet af, hvad er det egentlig, det handler om, den her fest. For, og det har resulteret i 100 kosmiske symboler og 50 bøger. Der ligger nogle af dem her. Livets bog står derovre, det er hovedværket. Men det er faktisk brugsanvisningen på til alle os, til hele menneskeheden, for at kunne klare det næste 3.000 år selv ved egen hjælp. Uden præster, uden kirker, uden moskéer, uden synagoger, uden noget som helst. Vi kan selv finde ud af det nu. Dem, der er udviklet til det, og dem, der forstår og interesserer sig for det, der er brugsanvisningen faktisk der. Og jeg siger, at det tager flere liv at læse det, for at forstå det. Så det var lige inden, jeg gik nok lidt over tiden her, men jeg vil lige, det var sådan en afrunding af det. Og så tænker jeg, at så vil jeg bede, Kai kommer op og laver tilbageblik. I den laver vi nemlig både tilbageblik, og vi taler om nutiden, og vi taler om fremtiden. Og Kai Gøtler Jensen, velkommen. Kan vi give ham en hånd?